Det var jul i Snekøbing, og alle glædede sig til julefesten, undtagen en. Jeg er så trist. Hvad er der af vejen? Hvorfor er du ikke glad? Hej Julius. Jeg er trist, fordi at jeg ikke må komme med til julefest. Jamen, jeg er på vej hen til julemanden. Du må gerne komme med mig. Ho, ho! Glædelig jul til jer to. Men hvorfor er du så trist, kære rensdyr? Det er fordi, jeg må ikke komme med til julefesten. Jamen, jeg er julemand, og alle er inviteret. Så kom med mig, mine to venner. Glædelig jul og godt nytår til jer!